Hej, det er Magnus her, og jeg vil lige vise, hvordan et forsøg med beta-partikler det virker. Og her har vi en beta-partikel, altså beta-stråling, og herovre har vi en Geiger-Müller counter. Den måler al baggrundsstråling og al stråling, der er inde i det her rum. Som man kan høre nu, så er der rimelig godt knald på Geiger-Müller counter, og det vil sige, at der er rimelig med stråling herinde, og det er selvfølgelig fordi, at beta-partiklen står lige over for den. Så prøver vi at sætte et tyndt stykke papir op foran den. Og der er ikke en stor ændring. Det er fordi, at det er jo meget tyndt der. Så prøver vi med en flot fysikmappe. Og der kan man høre, at der går strålingen lidt ned. Og den kan næsten ikke registrere noget mere. Så prøver vi med en tyk bog. Og det der går den helt ned her. Der kører den kun lige en gang hver 10 sekund eller sådan noget. Og grunden til det er, at beta har en meget lille masse, og derfor ikke kan trænge igennem det her. Tak for Magnus.